Godmorgen, Johnny Christensen fra Upgraded.dk. Jeg håber, du har det fantastisk. Jeg er lige ude og trave en morgentur her og få lidt frisk luft her i den her bidende kulde. I dag vil jeg dele et simpelt tip med dig, som har gjort en kæmpe forskel hjemme ved os. Det var på et tidspunkt for noget tid siden, hvor vi endte med hele familien at komme ud af døren og var egentlig ikke særlig tilfreds med, hvordan det skete. Vi jagede lidt på hinanden og stressede lidt på børnene. Kom nu, få lidt tøj på, spis nu færdigt osv. Og det viste sig egentlig, at vi havde været for optimistiske med morgenplanlægningen og stået op så sent som overhovedet muligt. Og det endte så bare med, at det hele det skulle flaske sig, hvilket det sjældent gør. Så det simple trick, det var sådan set at gå 10 minutter tidligere i seng og stå 10 minutter tidligere op, og det har simpelthen givet nok tid til, at det hele det lykkes meget bedre. Så brug det simple trick. Vi ses på Upgraded.dk. Hej!